God eftermiddag aften derude. Det er mig, der er Jim Mader Hansen. Min sidste nattevagt skal lige overstås her om en time tid, tager jeg afsted. Yes, og så er der 12 timer. 12 timer. Så er det weekend igen og fri i 7 dage. Det glæder jeg mig bare helt vildt til den her. Jeg ved simpelthen ikke... Jeg har bare glædet mig helt vildt. Jeg er træt oven i hovedet. Jeg er lidt, måske også lidt halssløg. Jeg ved ikke. Jeg kriller i halsen. Men det ved jeg ikke. Ja. Det skal bare overstås de sidste 12 timer. Så jeg kan holde fri næste 7 dage. Så, men... Hvad jeg skal lave i de 7 dage, det ved jeg ikke endnu. Måske nogle videoer til jer derude. Det bliver jeg nok... kommer jeg nok til. Ja. Det kunne være, at jeg skulle lave en lille video om lidt om det her med de aktier, jeg har. Hvordan det går dem. Det kunne måske godt være. Vi kunne finde på det. Det kan godt være, at vi laver en video om ja, en walk and talk med et eller andet spændende. Eller bare kommer med et eller andet god historie. Nogle facts. Nu må vi se, hvad jeg finder på. Lige nu skal jeg bare koncentrere mig om at komme igennem min nattevagt her. Og så spørger I måske, hvad laver jeg, når jeg arbejder nat? Jo, jeg arbejder på noget, der hedder NOV. National Oil Varco. Som laver rør til olieindustrien og gasindustrien. Det har jeg gjort i snart 4 måneder. Det er jeg glad for. Det eneste jeg ikke lige er så glad for, det er de her nattevagter, men det er noget, jeg bare skal have overstået, når jeg har de vagter. Så, men ja. Det var så lige lidt om, hvad jeg gik at lave, nu når jeg arbejder nat. Så. Men kan I have en forsikret... Kan I have en fortsat god dag derude, og vi ses i nogle nye videoer på et tidspunkt, og kan I passe på jer selv derude.